første 6 måneder. Tjek om du kan få Wow på wow.dk, hos dit lokale energiselskab eller på 38 17 12 12. Jeg ser meget seriøst ud på live. Det gør du altid. Det gør jeg altid. Og vi har garanteret folk, der siger, åh nej, I startede så sent. Det får vi altid. Sådan er det altid. Det er altid sådan lidt like, ah, I startede for sent. Ja. Så. Okay, er I klar? Ja. Are you ready to start the race, Stevie? Yes, sir. The event is starting. Så lad os se. Hvad siger du? Bare din lille pariser-togs-dansker? Hvad siger din pariser-togs-dansker? Hvad sagde du? Var din lille finske indvandrer? Er du en finsk indvandrer dansker? Hvad sagde du? Var din lille finske dansker?